Det gør vi. Det gik også efter. Vi skal til biograferne, så. Lykke. Nej, det er det. Hvad så var det du? Er det klassekammeraterne? Nej, vi har set hinanden, ikke? Mashallah, I ser godt ud. Hvad er det lille holdet? Salam alaikum. Skulle de skatte ind? Okay. Så Uzair er tayar hai? Skal du holde tale eller ikke? færdig med min vers og se glad ud.
Nej. Det er video med bevægelse på. Tillykke med. Jamen, Sådan her, ikke? Bare tag den der hånd ned, altså. Hvad? Nå. Synes jeg.